Jesper Damgaard. Rødovre skal holde stand. Det er deres opgave. Frederikshavn skal frem. Skal de i hvert fald bare ud over stepperne og få vundet rød linje, og det er svært nok. Der lykkes det, og der. Og det er en lille tilfældig chance, og der er udligning. Der kommer udligning fra Radim Piotek med 1 minut og 58 sekunder tilbage. Tjekkiske Radim Piotek, og det er en tilfældig chance, og han rammer den også lidt, mens pukken står på højkant. Og så sætter han den altså ind bag Michael Madsen, forstenede røde ansigter. Er det overtime, som Piotek han skaffer? Det er helt tilfældigt. Det er det. Ser et langt opspil, og den bliver styret ind, og den ligger og danser. Og Piotek, han lukker øjnene. Og så klapper han til den. Og det der, det kan han ikke gøre 2 gange ud af 100. Men han gør det den her ene gang, hvor det tæller. Han kunne lige så godt have sendt den op i taget. Så meget stod den på højkant. Ja, det er jo helt vanvittigt. Frederikshavn kom i slutspillet for et par uger siden på aller sidste straffeslag i sidste spillerunde på bekostning af Esbjerg. Er de ved at gøre det igen? Kom med en ny overraskelse. Der kommer en udvisning på Rødovre endda. Good call, Sword. Perry Johnson, der tager en udvisning. Og den er god nok, vi kan se. Han holder ham med armen. Sikke drama. Men selvfølgelig skal vi have det i det her slutspil. Og så er der kommet liv på tilskuerpladserne blandt nordjyderne. Vigtig face-off, de vinder her, Frederikshavn. Nu kan Frederikshavn altså stjæle det hele. Er det bestemt? Fandul. Dubko! Og så er der scoret til 3-4. Christian Scholdan står derinde foran. Det er helt vild udvikling, det her. Og det er altså kun 32 sekunder efter, at de har udlignet til 3-3. Elle vild jubel hos Frederikshavn. Ej, men det er jo helt vildt. Mærke til, hvor godt de bygger den her op, og Dybkov ligger den på tværs. Og Scholdan står derinde, som vi kender ham, og fylder og sætter staven på den der. Og så har Rødovre taget en timeout. Nu står de altså helt presset og har under 1,5 minut til at komme tilbage og få udlignet. Den er helt vendt rundt på gulvet, den kamp her. Det er helt vildt, det her. Jeg synes, at Rødovre havde siddet på alle ting. Frederikshavn havde svært ved at komme over rød. Og de stod godt i banen, Rødovre. Men de gjorde måske det, som var rigtig farligt. Med at spille lidt og gå tilbage i banen, i stedet for bare at trykke på. De har været bedst, når de har spillet aggressivt. Fordi deres styrke på deres hold, det er deres forwards. Det er ikke deres bakker. Dem har de haft 4 af i dag. Grønvald har været lidt ind en gang imellem den unge Simon Grønvald. Så det er klart, deres styrke, der har været op og foretjekke. Og hver gang de har været op og foretjekke, så har Frederikshavn ikke rigtig kunne komme i gang. De har taget udvisninger og været efter på den konto. Og så har Rødovre begyndt at trække sig tilbage. Bum, så sker det her. 1 minut og 26 sekunder for Rødovre. Nu rejser alle mennesker sig op. 3500 tilskuere. Måske lige bortset fra de 30 stykker fra Frederikshavn. We're going to hold it for 1, Enio. 1 second, okay? 1 second. I'm doing this every single one. If I see 1 second click, I'm going to come tell you this is too important. 1 second, hold it. 1 second. 1 second. Og vigtig face-off her. Utrolig vigtigt at vinde. Michael Madsen er ude. Rødovre uden målmand nu. Og en blokering nede ved Pisa. Her sidder Michael Madsen. Passeret 2 gange inden for godt 30 sekunder. Vi har loot op, så har vi spærre. Frederikshavn vil bare ikke lægge sig i det slutspil her. Eller i den turnering. Så kender vi ham, Ricky Jervi bag mål. Sætter den op.
Frederikshavn vil bare have det at slå i stykker. Det er ikke bare lige sådan, der gør. Der er 50 sekunder tilbage. Det er alle de stærke. Rødovre har sat ind. Og nu får Frederikshavn i luft. Der er stadig 45 sekunder. Den skal Pisa ikke holde. Skal ikke face-off i egen zone. Lægger den ud. Olivier. Dybt kort tæt på. 25 sekunder tilbage. Mark Grej står her med behagelig udsigt til semifinalerne. Det er grundspillets vinder af pokalturneringen, der er på vej ud. Kun 10 sekunder igen. Det er sidste chance. Ind på mål. Pisa blokerer den med 6 sekunder igen. Rigtig fornuftigt lagt ind for Rødovre, så de får en face-off her i angrebszonen. Så skal vi have midtserien. Vi går i de face-off. Og nu skal der vindes en face-off for Rødovre, der skal trykkes af meget hurtigt. Ellers er Rødovre overraskende ude, sendt ud af nummer 8 i grundspillet. Frederikshavn. Rie er vist klar til at trykke af. Ude til højre billedet. Frederikshavn vinder, når det er ufattelig vigtigt. Her slutter det. Frederikshavn avancerer til semifinalerne. Rødovre taber på den værst tænkelige måde for dem. En kæmpe overraskelse det her. Og de kaster sig om hinanden, mens der bliver jublet på tilskuerpladserne. Frederikshavn er overraskende klar til semifinalerne. 8 i grundspillet. De var med på allersidste straffeslag den 22. februar i 45. spillerunde. Nu står de blandt de sidste 4. Hvilken triumf for nordjyderne. Det er det bestemt. Det er jo helt vildt, at de kommer. De skal ud i straffe for at komme med og så videre. Matchvinderen her, Christian Soldan i powerplay. Han kriger jo ikke. Og hvis Schmidt er Mr. Rødovre, så er Scholdan jo Mr. Frederikshavn.